Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Hallo, og rigtig hjertelig velkommen til Værkstedet med Frøken Dis, som er min lille YouTube-kanal. Jeg optager her fra huset med de grønne vinduer i Esbjerg, hvor jeg bor med min mand. Jeg er optaget af mange forskellige slags håndarbejde, og derfor så vil jeg også i dag fortælle om både noget strik og noget patchwork og en ny kjole, jeg har syet. Jeg vil også fortælle lidt om nogle af de ting, vi har gang i her i huset, fordi vi renoverer en lille smule på vores gamle hus. Ja, jeg tror bare, vi skal i gang. Jeg skal selvfølgelig sige tusind tak, fordi I kigger med, og velkommen til både nye og gamle seere. Det er jo en forholdsvis ny podcast, jeg optager. Jeg kan ikke engang huske, om det er 4. eller 5. afsnit. Så det betyder selvfølgelig meget for mig, at der er nogen, der kigger med, og der er nogen, der også giver lidt respons på det, jeg laver. Så tusind tak for det. Og jeg tror slet ikke, jeg fik anerkendt nok mit forrige opslag. Der fortalte jeg jo om min taskesyning, som er en stor passion for mig. Jeg syr tasker af gamle broderier og møbeltekstil fra møbelindustrien, og jeg sælger dem også indimellem nogen. Og der kom utrolig mange dejlige kommentarer til dem, og der kom også mange kommentarer til, og det gør der egentlig sådan lidt løbende på min Instagram-profil, om jeg sælger opskrifterne på dem, og om jeg kunne tænke mig at holde kursus i at sy de her tasker. Og det bliver jeg rigtig glad for, fordi at jeg har lyst til at gøre det. Og jeg har en drøm om at dykke noget mere ned i at undervise og dele den her viden, jeg har fået med at sy alle de her tasker igennem de seneste år. Og måske også kjolesyning. Men det er bare ikke lige nu. Jeg startede på et nyt arbejde her 1. januar, og det kræver rigtig meget energi. Jeg arbejder som uddannelseskonsulent på Esbjerg Sygehus. Hvis jeg skal gøre alt det andet, jeg også gerne vil med at udvikle opskrifter og dele min erfaring, så kræver det lidt færre timer. Men en dag er jeg ret sikker på, så skal jeg prøve at dyrke det noget mere. Så jeg håber, at I kan vente, eller måske finde nogle andre, der kan inspirere jer. Men det giver mig i hvert fald en rigtig god energi at høre, at der er nogen, der har lyst til at lytte til det, jeg har gang i, og en tro på, at jeg måske nok kan dele noget af den viden, jeg kommer til at, eller som jeg har, og som jeg selvfølgelig fortsætter med at udvikle. Så tusind tak for det. Og lige i tråd med det, så har jeg bare af et rigtig stort morhjerte lyst til at dele min begejstring over, at min datter på 25, som bor i København, hun kom simpelthen ind på den uddannelse, der hedder Tekstil, Design, Håndværk og Formidling her i sommer. Og det er jeg selvfølgelig utrolig glad for, fordi jeg selv synes, det er enormt spændende, det her med at sy og udvikle ting. Og hun har altid været enormt kreativ på mange forskellige måder, for hun har faktisk ikke, det er ikke fordi, jeg har lært hende at sy. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har lært hende at sy noget på symaskinen, for det ville hun ikke. Hun har haft sin egen måde at gøre tingene på.
Hun strikker uden opskrifter, og hun har sågar designet og syet en festkjole, som hun har syet i hånden, fordi hun ikke havde lyst til at sy det på maskine. Og hun har lavet videokunst og musikvideoer, og på den måde så er hun utrolig kreativ, og jeg vil selvfølgelig også tro, at noget af det er vokset på hende, fordi hun er vokset op i et hjem, hvor at jeg har skabt ting, og at når man fik en idé, så gjorde man det, og jeg skabte ligesom rammerne for, at hun kunne få lov at lave lige, hvad hun havde lyst til. Og det ligger jo tilbage i min slægt, alt det her med håndarbejde. Jeg har jo ikke selv dyrket det, eller jo, det har jeg, som i min fritid. Det er først her de seneste 20 år, at det virkelig er vokset på mig. Jeg har selv en uddannelse som fysioterapeut, så jeg har selvfølgelig brugt mine hænder på en helt anden måde. Men det ligger langt tilbage i min slægt, at man arbejdede med håndarbejde. Min moster var håndarbejdslærer, og den anden moster arbejdede på sådan et, hun udviklede mønstre i tekstilindustrien i Herning, og min mormor har lavet tøj til hendes 11 børn. Så det ligger dybt i mig, det med at bruge hænderne, og derfor glæder det mig også rigtig meget, at min datter hun skal i gang med at dyrke det på en professionel måde. Og jeg har jo allermest lyst til at simpelthen sætte kamera på skuldrene af hende, når hun går i skole og følge med selv. Men det kan jeg så ikke. Men jeg glæder mig til at skal dele alt det, hun lærer, og blive klogere på den måde. Og det er jeg rigtig stolt af. Når jeg nu er i gang med at præsentere familien, så har hun også en storebror, som også bor i København, og han læser idræt, og han trives også rigtig godt derovre. Og det er meget sjovt, fordi at da jeg var ung på hans alder, der var det faktisk også idræt og kroppens funktion og sådan noget, der interesserede mig, og det var derfor, jeg blev fysioterapeut. Jeg havde været gymnast, og jeg synes bare, det var spændende, alt det med kroppen, og så det med at have med mennesker at gøre. Så det har de indtryk, de har fået derhjemme, og hvor de ellers er kommet ud i verden, har de jo så bragt i hver deres retning. Ja. Min mand, han har 2 børn fra et andet ægteskab også. Et par drenge, som bor her i nærheden af Esbjerg, hvor vi bor. Så det er også dejligt, at der er nogen, der indimellem lige kigger spontant forbi. Nå, nok om det. I kender nok, hvor stolt og glad man er, når det går ens børn godt. Og det var bare lige det, jeg skulle dele, at min datter, hun er kommet videre i uddannelsessystemet, og bliver forhåbentlig rigtig, rigtig glad for det. Ja. Det jeg ellers har på programmet, jamen det er faktisk, jeg vil prøve at dele nogle dubletter, jeg har lavet med jer, altså hvor jeg har fundet et strik, som jeg har gentaget, fordi jeg var så glad for strikket. Og det er fordi en af de striktrøjer, jeg lige har lavet, det er en dublet. Så kom jeg til at tænke på, at jeg kunne godt lige vise lidt af det. Jeg har min lille huskeseddel hernede. Jeg vil også vise, jeg har købt noget nyt, sygrej, hvis man kan kalde det det. Jeg har syet en ny kjole, som jeg vil vise. Og jeg vil også lige vise en rygsæk, som jeg fik nævnt i det afsnit, som jeg havde om mine tasker. Og det fik jeg slet ikke lige fortalt nok om. Så det vil jeg også fortælle. Det er et ufærdigt projekt. Men hvis vi lige skal starte med, hvad jeg har på, så har jeg jo den her kjole på fra Line to Line, som er en model, jeg har været rigtig glad for at bruge her i sommer. Hvis I så det seneste program, så havde jeg jo faktisk en model main til på. Det var den her blå en, som jeg har syet i en indisk håndvævet tekstil, som er sådan meget, meget let bomuldskvalitet, som virkelig har været skøn at have på i de der varme sommerdage. Og da jeg så var så begejstret for den, så lavede jeg også en dublet i det. Og det var så den her, som jeg syede af et slags sådan bækkerbøllestof, som jeg har haft liggende i 3-4 år.
der var ikke så meget stof til, at jeg kunne få andet end et par bukser eller en kjole uden ærmer ud af det. Så derfor var det oplagt, at da den anden der, den var vellykket, så måtte jeg lave en mere. Og jeg tænker faktisk her til vinter, kan jeg sagtens bruge den med en tynd t-shirt indenunder. Jeg kunne sågar finde på at tage en stribet, sådan en Mads Nørgaard, sort og hvidstribet trøje under, eller så kunne man tage en helt mørkeblå eller helt sort langærmet t-shirt under. Nu har jeg det bare så varmt, så jeg skulle ikke have for meget på. Men det er en rigtig sød model, som faktisk også har en udgave med lange ærmer, som jeg også faktisk godt kunne tænke mig at prøve at lave en gang. Jeg kan godt lide modellen, fordi at den er, den har rynker, men den er ikke sådan baggy. Altså, man bliver ikke sådan stor i den. Jeg kan godt lide, at der er ikke noget, der strammer om maven, men samtidig med, så er det også rart nogle gange at have noget, hvor man sådan lige kan ane taljen. Og det kan man med den her, trods at den har rynker både foran og bag. Bagpå, der har den kun lige sådan rynker i midten, og den er bare rigtig fin, synes jeg. Og den hedder løs kjole med bærestykke og rynk. Og Line to Line, de kører med sådan nogle koder for deres snitmønstre, og den hedder K2287. Ja, den kan i hvert fald varmt anbefales. Og nu tager jeg lige den her trøje på, som jeg egentlig havde tænkt, jeg skulle have på fra starten af. Men jeg havde det simpelthen så varmt, så nu kan jeg godt tage den på igen. Og det er mit seneste strik, som jeg har fået færdig. Det er en pearl cardigan, hedder den. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan rejse mig, om I kan se den lidt mere. Ja. Pearl cardigan, fordi den har de her huller. Jeg tror, det er derfor, det hedder det. Og det synes jeg bare er sådan en fin detalje. Og jeg kan jo godt lide at strikke ret meget noget, der går sådan næsten lige ud af landevejen. Jeg synes, jeg synes, der er en ret stor kompleksitet i mit arbejde. Så når jeg har fri, så skal det gå let. Og det gør også, at nogle gange, når jeg laver noget mere sådan kompliceret strik, så går det ofte i stå, fordi at de dage, hvor jeg ikke lige har overskud til at sidde og koncentrere mig om det, så ender det med, at jeg sidder med det her, der går lige ud af landevejen. Altså teorien omkring kraftpsykologi, det siger jo egentlig, at når man laver noget, der er kompleks, så er det også, at tankerne flyttes væk fra det tankemylder, man kan have. Men som jeg også har forstået det, så siger den også, at netop hvis man er sådan rimelig belastet, hvis man for eksempel er stresset, så må det ikke være et for kompleks projekt, man laver, og så kan hjernen ikke rigtig have kapacitet til det. Og særligt hvis man skal træffe for mange valg, så kan det også blive overloadet. Jeg synes, det er vildt spændende det med kraftpsykologi, og jeg har været på en heldags seminar for, det er nok næsten 2 år siden. Men jeg tænker nogle gange over det i forhold til, hvorfor vælger jeg det her, og hvorfor vælger jeg det her. Men min teori, det må så være, at min hjerne, den er ret godt brugt på arbejde, så når jeg skal hjem, så skal jeg strikke noget, hvor hjernen ikke skal arbejde alt for hårdt. Og det er den her pearl cardigan er rigtig god til. Den er en model af Sanne Fjelland, og jeg har strikket den i en tråd twinny og en tråd tynd silk mohair fra Sandnes, med de her 2, som jeg har sat sammen til den her. Ja, utrolig glad for den. Og som jeg måske nævnte, så er det også en dublet, fordi at jeg har strikket pearl cardigan før, og der strikkede jeg den i en tråd håndværksgarn og så en tråd tynd alpaka. Og den er lidt tykkere i det, men en virkelig skøn trøje, som ser sådan her ud. Så det er sådan en lys meleret cardigan, som jeg har brugt
helt vildt meget. Jamen, jeg synes, den er god både sommer og vinter. Og altså det, jeg godt kan lide ved den, det er, at den ikke går for højt op i halsen. Det er pænt til mig, at der ikke er alt for meget op i halsen. Jeg har ikke så lang en hals, og jeg prøver jo sådan lidt at klæde mig efter og lave den bedste version af mig selv. Så derfor så ved jeg, at fordi min hals den ikke er så lang, så skal jeg skal for eksempel ikke gå med rullekrave. Og det er pænt til mig, at man lige sådan kan se måske lidt af kravebenene, eller i hvert fald, at det ikke kommer helt sådan op og bliver kompakt. Og det er det, jeg godt kan lide ved den her cardigan, at den er sådan forholdsvis åben i halsen. Hvad er der mere at sige? Jeg synes, det er rigtig pænt, at den har de her ærmer, hvor der er sådan rimelig langt ribstykke her. Og den lige får sådan lidt puff udtryk. Det synes jeg er helt vildt pænt. Og det kunne jeg godt finde på at gøre i nogle andre opskrifter også. Der kan man jo altid tage sit eget frivalg og sige, men jeg synes faktisk, det er pænt med sådan et ærme her. Som I sikkert kan ane, så er den her mintgrønne, den har jeg lavet lidt smallere i ribben end i den her. Og det var, fordi jeg lige vil have den lidt mere let i det. Den her, den har jeg sat læder knapper på, som jeg købte i handler i København. Jeg synes, de er enormt fede. Og ellers så den her, der valgte jeg jo så en knap fra mit knapbibliotek, som jeg først tænkte, det går ikke, fordi det er så meget mørkere end strikken. Men jeg synes, de er så flotte, de her knapper. Så jeg synes faktisk godt, at det giver et fint spil til trøjen, at der er en lille smule kontrast. Den har stadigvæk sådan det grønne spil i, men jeg elsker at vælge knapper. Jeg er jo så heldig, at jeg fik det, jeg kalder et knapbibliotek her i april måned, hvor at en af mine tidligere naboer spurgte, om jeg ville overtage det var næsten sådan et syværksteds materialer fra det der hedder FGU-forløb. I gamle dage, der hed det en produktionsskole, hvor unge mennesker går på skole, hvor de producerer forskellige ting, som de også sælger. Den daværende værkstedsunderviser, må det hedde, var uddannet skrædder, som jeg forstår det, og stoppede, skulle på pension, og man har så valgt, at de skulle ikke sy mere. Altså, de skulle ikke producere varer, der var syet, men de skulle producere nogle andre varer. Og så fik jeg muligheden for at købe de her materialer for 500 kroner. Og iblandt de materialer, der var der så knapper og en masse i rør, ligesom man jo sælger knapper. Og det fede af det er jo, at nogle af knapperne, dem kan man slet ikke få i dag. Altså man kan se, at der er nogle, de er sådan totalt retro i det. Så lige så snart jeg går i gang med at sy noget eller strikke noget, så er jeg nede og begynder at kigge i mit knapbibliotek og kigge på, hvad for nogle knapper skal den her måske have. Jeg elsker det. Så det lykkedes heldigvis også at holde mig til knapbiblioteket med den her Pearl Cardigan. Ja. Nogle flere dubletter, jeg har strikket. Der tror jeg, at jeg har nok også, det er så det, før jeg syede den her Pearl Cardigan, der syede jeg så også Fru Sommer fra By Kobranden. Og det blev til 3 trøjer af den model. Og den første, måske har jeg vist den, så jeg gør det lige sådan lidt kort. Det var den her. Fru Sommer, det er jo simpelthen sådan en sød ravlang model med et lille hulmønster i ærmerne og forneden. Og sådan bare kort og med 3 knapper nede foran. Så den er bare utrolig let og lækker til om sommeren, men faktisk også til om vinteren, tænker jeg. Fordi at jeg døjer også med en radiator, der går amok en gang imellem, og det er bare så fedt med en cardigan, man kan tage af og på. Den her, den er strikket i en tråd plantefarvet og en tråd kidmohair. Og bagefter så fandt jeg ud af, at jeg havde, eller det vidste jeg godt,
Jeg havde noget garn liggende, som aldrig rigtig var blevet til noget, og det var en kitmohair, som er spundet på en anden måde, eller en silkmohair, som er ligesom strikket, eller vævet på en anden måde, end sådan de her helt tynde kitmohair, som jeg lige vist her. Det hedder Mohair by Kanar, hvor jeg har købt den. Eller det vil sige, at jeg købte den i det, der hedder Knit Sister Studio i Middelfart. Men de har sådan en hjemmeside, Mohair by Kanar. Og nu har jeg ikke lige tråden her. Men den er strikket op i en tråd af den mohair, og så en almindelig silkmohair. Og det bliver en helt anderledes, sådan let trøje, i en meget fin, lyse, lilla, grå farve. Så de her 2 cardigans, den lyserøde og den her, de har bare hængt på mig her i sommer. Virkelig, virkelig lækker sag. Og så sagde jeg jo, at jeg havde lavet 3, og den tredje, den strikkede jeg til min veninde, som ønskede sig sådan en. Og den strikkede jeg, den blev lidt tykkere nu, for den strikkede jeg i en tråd Navia, en uld, to-trådet uld fra Færøerne, og det var også en silkmohair, i sådan en brunlig farve, som også blev rigtig fin. Og så tænkte jeg, hvad har jeg mere lavet flere af? Nu tager jeg ikke alt, hvad jeg har lavet 2 af, men det jeg tænkte var lidt sjovt for jer at se, det var de her tørklæder, for nu går vi lidt en tørklædesæson i møde. Og den har altså ligget i skabet i en kurv, så den er lidt krøllet. Men umiddelbart så vil man jo sige, at det er et Sophie-scarf, det her. Men det er en opskrift fra Viola, altså Kristin Viola, som også har lavet koftebogen. Og jeg har også strikket et par stykker, jeg har givet væk, men jeg har 2 af dem her. Det her, det er den anden, som jeg kan lige prøve at sætte den på. Jeg har freestylet lidt efter den opskrift, som var i bogen. Den ene har lidt længere ender end den anden. Men jeg kan lige prøve at vise. Det er fra den her bog, som jeg købte på et tidspunkt, fordi jeg drømmer jo altid om at lave sådan nogle fine, flerfarvede sweater, Fair Isle sweater, og jeg har lidt svært ved at færdiggøre dem. Apropos det, jeg snakkede om i starten. Men jeg har da i hvert fald lykkes at få en ting færdig fra den her bog, og det er den her, der egentlig bare hedder halstørklæde. Og den er også, altså som jeg siger, jeg har freestylet lidt, fordi at den er lavet med noget bredere tørklæde, end jeg har syet den, som man kunne bruge den sådan der i håret og så videre. Men det jeg synes, der er fedt ved den, det er jo, at den har den her hæklede kant, som lige giver en mulighed for noget flerfarvet. Når man lige kan putte en lille spræl på. Jeg synes, jeg er særlig begejstret for den her. Altså lille og gul, det er da bare mega fedt, synes jeg. Ja. Så dem skal jeg til at bruge. Så har jeg taget en, hvad skal jeg snart? Den her, tror jeg viser. Den næste, den har jeg også lavet 2 af. Men den ene af dem har jeg simpelthen mistet et eller andet sted for lang tid siden. Den første udgave af. Og nu viser jeg lige trøjen først. Og det er den her. Og det er jo, den kaldes egentlig sådan lidt en poncho. Jeg kan lige lægge den her. Men jeg har lavet den lidt mindre, så det ikke så meget er en poncho-model. Den er fra den her bog fra 2016, der hedder Detaljer med sting og masker. Og den er skrevet af Rakel Søgaard og Annette Danielsen og Karen Marie Den. Og jeg tror ikke, man kan få opskriften på andre måder, men hvis I skulle være nysgerrige, så kan I jo
finde den på biblioteket, vil jeg tro. Hvor har jeg den? Her. Den hedder Perledrys. Så jeg har åbenbart noget med perler, pearl cardigan og perledrys. Og som I nok kan se der er den sådan noget større i det, men den er faktisk rigtig sød også, når den er mindre. Den er strikket på pind 4,5. Jeg elsker at strikke på 4 eller 4,5. Og så er den strikket sådan, at man på den ene pind strikker en ret, en vrang, og så på hver anden pind strikker man bare ren glat strik, og så forskyder man en ret, en vrang i den næste pind. Og det giver bare sådan en rigtig, rigtig pæn struktur af perler her. Og så er det så mig selv, der har valgt at lave det her colorblokken, hvor at den nederste del, den har en anden farve. Og den første, jeg strikkede, den var i lysegrå, og så var bunden med en mørkegrå, hvor den lysegrå kit mohair fortsat ned i, og den var bare vildt pæn. Skal jeg lige prøve at sætte den på? Kan lige se, om jeg kan det. Kan det være det? Nu får jeg lidt støj fra mikrofonen her. Men sådan her sidder den. Så den har sådan lidt poncho-agtig facon. Jeg synes, den er virkelig den er meget klædelig. Og sådan også åben i halsen, hvilket jeg godt kan lide. Så den har jeg lavet 2 af, fordi den var jeg vild med. Ja, jeg tror, at det var lige de dubletter, jeg vil fortælle om, for ellers kan jeg kan se, at jeg har mange flere ting på programmet. Nu tager jeg lige den her på. Ellers bliver det alligevel for koldt. Men den forstyrrer ikke mikrofonen, tænker jeg. Nå. Det var strik. Og så mangler jeg at fortælle lidt om nogle projekter, jeg har lyst til at lave, og min kjole. Men jeg vil også fortælle lidt om en bog. Min mor, hun bliver 85. Nej, det slutter. Hun er blevet 85 her den 22. august. Og hun er i fuld vigør og utrolig kreativ kvinde. Vi skal fejre hende her i september. Det var derfor, jeg var ved at sige, at hun bliver først. Men vi skal i sommerhus med hende og hele familien her om 14 dage. Men min mor, hun har skrevet en erindringsbog om hendes barndom, som jeg synes er rigtig spændende at læse. Selvfølgelig gør jeg det, fordi at det jo fortæller noget om min slægtshistorie. Men hun har valgt at bygge den op efter årstider, så hun fortæller noget om, hvordan årstidernes skiften ligesom prægede årstidernes gang i hjemmet. Og jeg har faktisk aftalt med hende, at jeg godt måtte læse lidt op af den. Og jeg synes, det er sjovt at læse, fordi det er jo en helt anden tid, hun er vokset op i. Hun er født i 42, og hun er vokset op i en familie med 12 børn. Det 12. barn døde, før hun blev født af kihoste. Men ellers var de 11 børn, som boede på en lille gård op i Holstebro-egnen op ved Skav. Og der var ikke mange penge, men man havde en stolthed i at klæde alle børnene pænt og få tingene til at række. Og jeg synes, det er meget interessant, fordi at vi jo ligesom vender lidt tilbage til den tid, hvor at vi sætter pris på håndværkets arbejde, altså håndens arbejde. Vi genbruger ting, vi lapper på ting, og vi vil også gerne lave selvforsyning. Vi vil gerne høste vores egne brumbær eller hindbær eller tomater og sylte dem, så vi kan spise dem. Det er en ting, som bliver sat meget mere pris på, end gjorde for bare 10-15 år siden. Og der ser jeg ligesom nogle værdier, som ligger tilbage i den tid, hvor min mor hun levede,
eller hvor min mor hun lever endnu, gudskelov, men da min mor var barn, som faktisk kan give inspiration til den dag i dag. Det der var den store forskel, det var, at dengang der gjorde de det jo af en nødvendighed, hvor at vi i dag måske i højere grad gør det, fordi at vi ønsker at finde tilbage til rødderne. Så inden jeg viser, hvad jeg har strikket, så vil jeg simpelthen have lov at læse lidt op fra den her bog. Fordi nu er vi jo kommet til høsttiden, og i de her dage, der har jeg jo gået og samlet brumbær fra haven. Og det gjorde jeg i går, og i går aftes, mens vi lavede aftensmad, så syltede jeg også de her brumbær. Og det er meget apropos lidt af det, der står i den her bog. Så et lille bitte afsnit om syltning og høst vil jeg springe lidt i og lige læse for jer. Overskriften på det her afsnit hedder Syltning og tordenvejr. Syd for gården lå haven med stor græsplæne, der skrånede ned mod landevejen. Rundt om var der plantet buske og anlagt flotte blomsterbede. Frugtbuskene stod ved vestsiden af stuehuset. Det var også her, de flotte bonderoser lænede sig op ad muren. I juli var de mørkerøde solbær og de lyserøde reps plukkemodne, og det var en af de gode arbejdsopgaver at plukke dem. Der blev altid lidt umodne bær tilbage på busken, og dem legede vi med efterhånden, som de blev modne. De smagte godt, rørt op med sukker, tilsat revet gulerod, eller hvad vi ellers fandt på. Så springer jeg lidt i det her. I august var det tyttebærtid, og så cyklede vi til Høgsbjerg Plantage med papkasser på bagagebærerne for at plukke bærene, som voksede i en sandet skovbund. Tyttebærene skulle ikke syltes derhjemme, men sælges i Holstebro til en god pris. Så når vi kom hjem med kassen fuld af bær, blev de lagt til tørre natten over, og næste morgen blev de renset for blade og andet småt fra skoven, der var fuldt med. Så gik cykelturen til Holstebro med de flotte bær. Et år tjente jeg så meget, at der var penge nok til at købe en længe ønsket skoletaske af læder. Ja, tænk sig, at de så alligevel fik lov at beholde de penge, de solgte det for, og så købe lidt til sig selv. Og det sidste lille afsnit, jeg vil læse, det handler så om høsten. Altså det, der kendetegner hele indholdet i den her bog, det handler jo meget om, hvordan familielivet, at alle børn blev involveret i driften af den her gård. Så der var arbejdsopgaver hele året rundt, uanset hvad, hvor lille eller hvor stor man var, så var arbejdsopgaverne ligesom tilpasset de små og de store. Så min mor, hun var selvfølgelig også en del af at høste, og det fortæller hun om her. Når kornet var høstet, så lå negene rundt omkring på hele marken. Negene blev samlet i små grupper, og med kornakserne opad stod de til tørring, inden de skulle køres hjem. Hvis vejret artede sig med sol og vind, blev kornet hurtigt gennemtørret. Portene i begge ender af laden blev åbnet, så vognen med de store kornlæs kunne køre igennem. Far lagde negene lag på lag efter et præcist mønster fra gulv til loft i laden og op over kostalsloftet. De store drenge læssede af vognen med fork, og jeg hjalp til med at kaste negene det sidste stykke hen, hvor far arbejdede. Arbejdet med kornet var hårdt og begyndte midt på formiddagen, når solen havde taget morgendukken. Det fortsatte ofte, til det blev mørkt. Når det sidste vognlæs blev kørt hjem fra marken, fik vi lov til at køre med. Det var fantastisk at ligge på ryggen, på toppen af læsset og følge vognens vuggende bevægelser på den ujævne markvej og se skyerne drive hen over himlen. Ja, så jeg forestiller mig, at næste gang jeg også sender, så får I et lille afsnit fra min mors erindringsbog. Jeg synes selv, det er fantastisk at læse om, og det håber jeg også, I gør. Ja, og hvis at nogen af jer skulle være interesseret i bogen, så har min mor stadigvæk nogle eksemplarer, som hun sælger for 190 kroner. Og jeg har faktisk tænkt, at
det kunne give rigtig god mening at læse op for ældre mennesker, måske også nogen, der er ved at blive lidt demente, fordi man husker jo altid bedst gamle dage, når man begynder at måske få lidt hukommelsessvækkelse. Og jeg har delt det med nogle ældre mennesker, jeg kender, og der er nogle af mine familie og venner, der også er ældre, der har læst den. Og selvom de ikke er vokset op på den her gård eller i den her familie, så vækker det utrolig meget genklang og glæde at kigge tilbage på den tid. Så måske skal jeg sige reklame, men det er min mor, der sælger bogen for, hvad det har kostet at producere den. Nå, jeg måtte lige skifte batteri, for den var løbet tør. Og nu håber jeg, at jeg kan køre videre uden problemer. Jeg startede faktisk med at optage i 15 minutter, og så opdagede jeg, at jeg havde glemt at tænde for lyden. Så jeg tjekker lige, om den er med her, og det er den. Ja, jeg fortalte, at jeg havde syet en ny kjole, og hvis jeg fulgte mig på Instagram, så har jeg allerede delt lidt fra den, for det kunne jeg ikke lade være med, jeg var så begejstret. Ideen til den her kjole, den startede med et stykke tekstil, som jeg bare måtte eje. Og det var faktisk fordi, at min mor hun havde fortalt til en lille hyggelig kop kaffe, at hun havde købt nyt sengetøj, og det havde hun købt på Marimekos hjemmeside, og det var på tilbud. Og jeg elsker Marimekko. Jeg ejer ikke ret meget Marimekko, men jeg drømmer tit om det. Jeg tror, det første, jeg købte for Marimekko, det var sådan simpelthen et stykke tekstil af den der meget kendte blomst i rød og orange, som jeg syede en hynde af ud til en bænk i mit gamle hus, hvor mine børn de voksede op. Det kan jeg huske, det var meget eksklusivt, at jeg købte det. Men ellers så fornøjer jeg mig mest med at kigge på de smukke mønstre og drømmer om en dag at komme til Finland. Men indtil da, så kan man jo godt drømme om det. Så da min mor hun kom i tanke, eller fortalte om den der dynebetræk, hun havde købt, så tænkte jeg skal lige ind og kigge, fordi jeg mangler godt nok ikke dynebetræk, men noget lækkert stof, det kan man jo altid bruge. Og der var så en dobbeltdynebetræk på tilbud. Jeg tror, det var 70%, der var på den. Det vil sige, jeg tror, jeg gav 400 kroner inklusiv fragt for en dobbeltdyne i en bomuld, og som jeg jo kan sy mindst 2 kjoler af. Også mere end det. Og jeg har så syet den første kjole. Og jeg ved ikke, om man kan se det, men det er jo sådan, hvad hedder det? Hedder det sådan lidt jacquardvævet bomuld, hvor at, kan I se det? At de her store Marimekko-blomster, de ligesom er vævet ind i tekstilet. Jeg tror godt, I kan se det. Ja, det kan I godt. Og det synes jeg jo bare var fedt. Og så havde jeg det også sådan lidt, skal der lidt mere spræl på, end bare det. Det kunne selvfølgelig være, det bærer sig selv rigtig flot, så hvis jeg skulle til en guldbryllupsfest, eller en 60-års fødselsdag, eller sådan en lidt højtidelig fest, så kunne man sagtens lave en meget, meget flot kjole i det med puffærmer og sådan noget. Men jeg kan jo godt lide at gå i kjole til hverdag også. Så mine tanker var lidt på, hvordan kan jeg sådan tone den ned til mere hverdagsagtigt. Kan vi snakke om, at man nogle gange faktisk bliver inviteret til for lidt fester, synes jeg. Ej, jeg elsker at gå i kjole, og hvis man så bare kunne skulle til en masse fester, så kunne jeg jo sy alverdens fede kjoler, ikke? Men der kommer måske nogle 60-års fødselsdage her om ikke så længe, for vi begynder at nærme os lidt den alder. Nå, pjat med det. Jeg følger jo så Louis Louis, som er min lokale stofbutik. Her i Esbjerg, der har vi jo en Selfmade, som jeg også handler rigtig meget i. Og så har vi Louis Louis, som jo er Louise, der for en del år siden startede sin egen stofbutik. Startede som webshop, og så begyndte hun at sælge fra sit lager, og nu har hun en helt fuldskala butik i Esbjerg. Og jeg kan rigtig godt lide at støtte
folk, der på den måde brænder for at skabe sit eget og vælger de ting, hun vil sælge i sin butik ud fra, hvad hun kan lide, og ikke hvad en kæde, som hun er medlem af, sælger. Så det er ikke reklame, for jeg handler bare gladeligt hos hende. Og hun er begyndt at lave nogle videoer på Facebook, hvor hun deler, hvad for noget stof hun har, men også nye mønstre, som de får hjem. Og en gang imellem, så bliver jeg også inspireret af det. Hun bor heldigvis ikke, eller butikken er ikke så langt væk fra, hvor jeg bor, så det er jo tit, jeg også kører derud og kigger. Men lige den dag, hvor jeg havde næsten lige fået det her Marimekko-stof hjem, så delte hun den her kjole, som hun havde fået syet op. Og det er den her, som hedder Belka Dress fra Wardrobe by Me, som til synligheden, eller det fortæller Louise i hvert fald, er faktisk en dansk designer, der sælger engelske mønstre, fordi der er jo simpelthen et større marked for os at sælge det i udlandet. Og da jeg så den, så var det jo oplagt, at jeg kunne putte noget andet tekstil ind på det her bærestykke, så den lige blev lidt mere spræl i den, end bare det sådan meget noble mørkeblå. Så derfor så satte jeg det her prikket stykke stof ind, som Louise hun havde. Jeg har faktisk syet en skjorte i det her prikkede stof, der bare havde en sådan cremefarvet eller brunlig bund. Og den her, den har sådan en lyse bund med blå prikker. Og jeg elsker prikker, så selvfølgelig skulle jeg sætte det ind. Hvis jeg skal sige lidt om modellen, så sætter jeg nok lige et billede ind, hvor jeg har den på heroppe ved siden af mig. Jamen altså, jeg går meget i kjoler, som er skåret heroppe ved brystet, fordi det klæder bare mig godt. Så derfor så tænker jeg, okay, den er i hvert fald spot on i forhold til det. Og den har også det her stykke her om bagpå. Og jeg synes, den er meget klædelig. Det fede ved den, det er, at hvis man ikke er så øvet i at sy, altså man kan så sige, at det her, det er måske lidt besværligt at sy. Men ærmerne, de er bare enormt nemme at sy i, fordi at der er ikke ligesom en ærmekuppel, det skal passes ind i. Det her stykke, jeg ved ikke, om I overhovedet kan se det, men det her stykke af ærmet, altså ærmet er jo ligesom en del af den halve del af det øverste stykke af kjolen. Så på den måde, så er det enormt nemt at sy i, fordi man bare rynker, og så tilpasser det herover. Og jeg var så lidt spændt på, om der var nok facon i det, når der ligesom ikke var en ærmekuppel. Men det er der, altså den sidder rigtig pænt. Og der var en ting i mønstret, der skuffede mig lidt, kan man sige. For jeg tænkte, nu syr du det fuldstændig efter mønstret. Og der skulle man ligesom lave et kantebånd, som man gør den her halsudskæring i stand med. Og jeg plejer jo altid at lave en belægning i stedet for. Og ja, da jeg lavede den fejl, at jeg ikke bare tænkte, okay, Herdis, gør som du plejer, du ved, det bliver pænt, lave min egen belægning, og så lægge den ind. Jeg synes, jeg måtte lave det her om nogle gange, fordi det kom til at trække lidt. Selvom jeg havde lavet det her kantbånd på skrå, så kom den til at trække grimt op i halsen. Og jeg måtte simpelthen flytte stikningen længere ud, fordi ellers så kom det sad bare ikke pænt. Hvad jeg også lærte, det var det der med, husk nu lige at sætte den rigtige nål i symaskinen. Jeg syr jo tasker, så der har jeg jo en tyk nål i. Og det tænkte jeg ikke over, jeg begyndte bare. Og det betød, at heroppe i kraven, der fik jeg, hvor jeg jo så måtte sprætte op, fordi det ikke blev så pænt, så fik jeg sådan nogle tydelige mærker efter min nål. Og det er jo dumt. Så det fik jeg så også lige lært, at husk nu at holde dig til det, du godt ved, der virker. Så bliver det pænt i første omgang. Og jeg lavede endnu en virkelig dum fejl.
Heldigvis så kan den skjules. Men jeg syede jo knaphuller, og det kan min symaskine jo gøre automatisk, og det er mega fedt. Men kender I det, når man skal sprætte knaphullet op, så tager man sin opsprætter lige og stikker ned i, og nogle gange så smutter den, så den sprætter op for langt. Og så har jeg ligesom lært mig, at jeg skal bare lige stinge ind, og så kun lige sprætte op til midten, og så tage fra den anden side knaphullet, og så sprætte op ind til midten, så går det ikke galt. Men jeg har fået ny symaskine, og der fulgte jo en ny opsprætter med, så den tog jeg, og den er jo meget skarpere end min gamle opsprætter, så den smuttede fuldstændig for mig, den opsprætter. Så den smuttede faktisk ud i siden af knaphullet, og jeg havde sådan bøvlet med at lave det her bærestykke, at jeg kunne starte forfra, hvis jeg ville have det rigtig, rigtig perfekt. Men jeg gjorde altså det, at jeg simpelthen lavede nogle meget tætte zigzag-syninger for at reparere det her hul, jeg fik lavet herude, og så er det heldigvis sådan, at mine knapper, de skjuler det her grimme knaphul. Så jeg har faktisk længe ønsket mig, sådan man kan jo få sådan en, jeg ved ikke hvad det hedder, men sådan en slags kniv, det hedder et eller andet. Altså, hvis man arbejder i læder, så er der noget, der hedder en huggepibe, hvor det ligesom er sådan et stykke jern, rundt stykke jern med en hul i midten for neden, og så slår man med en hammer ovenpå det. Og jeg ved ikke, om det her hedder en huggepibe, men man kan jo få nogen, hvor i stedet for, at der er et hul for neden, så er der jo bare en kniv. Og på den måde kan man lave nogle rigtig flotte knaphuller, ved at man ligesom hugger hullet ud i den knaphul, man har syet. Og jeg har faktisk set nogle steder, så kan man købe sådan noget lim. Man først lægger ned i knaphullet, og så hugger man det, når limen er tørret, og det bliver de smukkeste knaphuller. Og det tror jeg, at det må jeg simpelthen have mig. Så laver jeg ikke den her fejl, og jeg kan lave nogle meget flottere knaphuller. Og det passer faktisk rigtig godt over i at snakke om sådan udstyr. Fordi jeg har købt mig noget nyt syudstyr. Men jeg er ikke sådan fan af at købe en hel masse udstyr. Og sådan er det også med køkkengrej, at jeg synes, man kan få så meget liggende i sine skuffer, eller stående på sine borde, og jeg synes ikke, det er pænt, at der står en masse på bordene, ud over det allerhøjst nødvendige i sit køkken. Og sådan har jeg det nok også lidt med sygrej. Men jeg har nok også lært lidt, at en gang imellem, så skal man købe noget. Vi har for eksempel ingen mikroovn, fordi vi har ikke rigtig plads til det, og jeg tænker, man kan godt klare sig med en ovn. Min mand, han kom også enormt lykkelig hjem med sådan en æbleskræller, I ved, sådan en på håndtag. Fordi han tænkte, det ville jeg blive helt vildt glad for. Vi har jo mange æbler i haven, og så kunne man jo nemt skrælle dem og lave gelé og æblekager og alt muligt af det. Men han blev simpelthen så dårligt modtaget, fordi at igen, så ville jeg ikke have noget grej, som kun bruges en gang om året. Og ellers så fylder det i skabene. Men jeg må så indrømme, at jeg blev faktisk ret glad for den der æbleskræller. Det er virkelig smart, når man har mange æbler. Så nogle gange, så må jeg lige tænke, okay, er det egentlig noget, du bliver glad for at få? Og det tror jeg, det vil blive med sådan en huggepibe her, så jeg ikke laver den her fejl igen. Og det får mig også til at fortælle, at jeg for et stykke tid siden købte et lille bitte strygejern. Fordi at det har jeg set, at det er mega smart. Og det synes jeg også, det er. Altså, i gamle dage ville det jo være sådan en rejsestrygejern, det kan man jo også bruge det som. Men det her, det er faktisk et strygejern, som jeg i hvert fald vil bruge til at, eller som jeg allerede har brugt, hvis jeg syr nogle små patchwork-ting ved symaskinen, som hele tiden lige skal stryges for at vende stoffet til siden. Jeg tænkte egentlig lige, at jeg havde taget sådan en lille patchwork-taske med, hvor jeg ville bruge det. Men den har jeg vist ikke her. Jo, den er her.
Altså for eksempel sådan noget her, hvor at man laver nogle strimler, man syr ovenpå en, hvad hedder sådan noget, pladevat af en slags. Og så stryger man det lige, og så lægger man det næste stofstykke på. Så det vil sige, at med det her lille strygejern, så behøver jeg ikke at rejse mig og flytte mig over til strygejernet og strygebrættet. Jeg kan have liggende ved siden af symaskinen, og så kan man købe sådan et stykke quiltet stof her til, som er varmebestandig. Så den ligger bare ved siden af symaskinen, og så kan man så kan man stryge nærmest, mens man syr. Og det er enormt fedt. Jeg har sidenhen også lært, at det er fedt også, hvis man skal ind i en lille krog på en kjole, man har syet, og man presser undervejs også. Skjorteærmer og sådan noget. Altså det er jo bare lettere at komme omkring med sådan en her. Og den kostede 300 kroner. Så den har i hvert fald også været alle pengene værd. Men så har jeg jo længe ikke haft et ordentligt almindeligt strygejern nede i min kælder. Og grunden til, at jeg ikke har fået købt et ordentligt, det er, at jeg har været i tvivl om, at jeg skulle købe sådan et helt pressestation, som er sådan den professionelle måde at stryge på. Jeg har prøvet det på et kursus, jeg var, hvor at, det var enormt fedt. Og det er jo sådan noget med, at den sender damp op igennem stoffet, og samtidig med så... jeg tror, at dampen kommer fra strygejernet, og så kommer der noget luft op nedenunder fra brættet, som gør, at det bliver kølet af igen. Og når man stryger, så virker strygningen faktisk først i det, at stoffet det køler af. Så hvis man nu stryger noget, for eksempel en belægning, man lige skal folde, og den skal stryges på midten, så hvis man bare lige stryger den med strygejernet og tager den med over til symaskinen og arbejder videre, så holder det ikke ret godt, den strygning. Den sætter sig først, når at stoffet det er kølet af, så derfor er det en god idé, at når man lige har strøget noget, så lige der lidt ligger og køle af, inden du tager det med videre. Men det strygestationen gør for en, det er, at den med noget luft, der bliver pustet op, så køler den det af. Nå. Men jeg har ikke fået købt sådan en strygestation. Jeg har ikke helt kunne finde ud af, om jeg synes, at det var pengene værd, eller om jeg skulle have sådan en station. Og så jeg en YouTuber, der havde sådan et strygejern, som ligesom løfter sig selv, når man ligesom stryger, og så sætter man den til side med bunden af strygejernet nedad, og så løfter den sig ligesom selv, sådan så at den ikke brænder af der. Og det tænkte jeg, det er sgu godt nok smart også, at man ikke sådan skal til at sætte den op hver gang, og sådan det gør den lige, så går den op. Så sådan en havde jeg lige sådan i mit hoved. Og så sådan lidt spontant, så tænker jeg, sådan en vil jeg købe, fordi jeg mangler et ordentligt strygejern. Og så gik det nok lidt for hurtigt med at købe det strygejern der på nettet. Fordi det var i hvert fald ikke helt det, jeg troede, jeg havde købt, da den kom ind hjem, og jeg pakkede den op. Fordi det var det her strygejern, jeg havde købt. Og det var... det var jo godt nok, havde det der lyserøde, som der var på billedet, og som så ud til, at så ville den ligesom løfte sig. Men det her, det er altså bare en beskytter, så man kan tage den med sig. Og strygejern, det er sådan set ikke en almindelig størrelse strygejern. Den er godt nok lidt større end den her lille en, men ja, den er lidt lille. Det fede ved den, det er, at den har lys i. Så når at man stryger, når man bevæger den her ned i den her position, så lyser det her lys, så man virkelig kan se, hvor man stryger. Så nu mangler jeg stadigvæk et ordentligt strygejern, men jeg har den her fede, pinke strygejern, som Chula Pink har designet. Chula Pink, hun er en amerikansk patchwork designer. Faktisk rigtig sjov at følge. Hun blev patchwork designer, fordi hun er rigtig god til at tegne. Og jeg har faktisk et stykke stof liggende, som hun har designet. Og der er pang på, og der er pink på. Jeg troede, jeg ville sy en skjorte af det, men jeg tror, jeg alligevel synes, det er lidt for vildt.
Så nu venter det på et eller andet spændende projekt, jeg skal lave af det. Ja. Nå. Jeg tror simpelthen, at tiden den løber fra mig i dag, så jeg havde nogle flere ting, jeg vil vise, men jeg gemmer dem simpelthen til et godt andet program. Men jeg lovede også at fortælle lidt om huset med de grønne vinduer, og det vil jeg lige slutte af med. Fordi vi har gang i nogle renoveringsprojekter, eller det lyder meget voldsomt, så voldsomt er det egentlig ikke. Vi har boet i det her hus i 5 år, og som jeg sagde fra begyndelsen af, så er det fra 1928. Og både min husbund og mig, vi elsker gamle ting. Og vi kan rigtig godt lide at tænke os godt om i renovering af det her hus. Det skal siges, at dem, der solgte os det, de har passet rigtig godt på det i 40 år. Og så der er ikke sådan en masse, der brænder for at blive renoveret. Men noget af det første, vi skulle have lavet, det var faktisk en havedør, som da vi overtog huset for 5 år siden, der var det klistret fast. Den nederste del af havedøren, den var klistret fast med gaffatape. Så det første, vi gjorde, det var at tage det gaffatape af, og så faldt den nederste del af døren af. Og så tænkte vi, at vi skal have købt en ny dør. Det er en flot grøn dør, som er ligesom ud til vejen. Så den må jo godt se pæn ud, sådan set. Men nu gik der så 5 år, før vi fik den udskiftet, og nu er vi meget tæt på, at det lykkes. Vi havde faktisk en håndværker bestilt til at lave en ny dør, men han leverede ikke, og vi ventede måned efter måned. Og da der var gået 7 måneder, og han blev ved med at love at komme med den, så besluttede vi os for at finde en anden til at lave det. Og det har vi så fundet en skøn, ung restaureringshåndværker, som bor her i nærheden. Og han går nu i gang med at lave en ny havedør til os. Hvis I har fulgt med på Formgiveriet, som er min gamle salgsprofil for piptasker, så de første billeder af piptasken, der står jeg foran den dør. Til sidst så blev vi nødt til at skrue sådan noget stabiliseringsbånd på bagsiden af den, for at den ikke faldt helt fra hinanden. Og så de sidste billeder, hvor jeg har lavet billeder af piptasken, de er så taget fra vores garagedør, som er den samme grønne farve. Så den trænger virkelig til at blive skiftet. Nå. Men samtidig med, så er vi ved at få skiftet hoveddøren. Fordi at det bliver meget koldt om vinteren. Den er lidt utæt. Den er faktisk ikke rådden, men dens konstruktion gør, at det fiser ind med kold luft om vinteren. Så da vi nu havde gang i ham her, restaureringshåndværkeren, så skulle vi også have ham til at hjælpe os med at finde en ny dør. Og den nye dør, den skulle helst ligne så meget den originale dør som muligt. Og det har faktisk været lidt svært at vælge, fordi at efter huset er blevet lavet i 1928, så har man udvidet dørpartiet, sådan så at den er bredere, end den var oprindelig. Og så har man sat sådan en baldakin på i beton. Og det er jo egentlig en stil, jeg vil tro, det er lavet for 50'erne. Det er en funkisstil. Og huset, det har en stil, der hedder Bedre Dansk Byggeskik. Så der har været sindssygt mange overvejelser omkring det. Først så ville vi gerne have lavet en dør, der var centreret, for det er det, der er kendetegnende for Bedre Dansk Byggeskik, det er, at alt er symmetrisk på huset. Og den dør, vi har nu, den har ligesom en dør, og så har den et glasparti ved siden af. Og så foreslog håndværkeren, at vi kunne lave døren i midten, og så kunne vi så sætte sådan en lille ramme på hver side med glas, så den blev symmetrisk stillet. Men da han kom hjem og kiggede på det, så var det simpelthen for smalle, de her små stykker, til at det kunne lade sig gøre. Så nu er vi endt med en dør, der ikke er symmetrisk, men som ligner den oprindelige dør på den måde, at den har nogle glas i sig med sprosser, og så får den også et sideparti med sprosser, der passer til dørpartiet, kan man sige. Så det blev sådan et lille kompromis i forhold til det originale. Og bagsiden af den, forsiden bliver grøn, som vi faktisk tror, den oprindelige dør også har været.
Den oprindelige dør har så haft hvide sprosser, men det kan vi ikke genskabe. Så det får den udtryk som den oprindelige dør. Hvis vi vil genskabe det, så skal vi have restaureringshåndværkeren til selv at lave døren helt forbundet af, og det er simpelthen for dyrt. Nu vælger vi en model fra noget, der hedder linolie, vinduer og døre. Så det vil sige, at udvendigt så er det malet med linolie, og det er hårdt svensk træ, som den er bygget op af. Og vinduerne i den, de bliver kittet, så det er ligesom efter den gamle stil. Den har så bare en termorude bag ved sig, så at den er varm, og det ikke bliver for koldt. Ja, så det glæder vi os sindssygt meget til. Der går nok en måned, før vi har døren, og så skal håndværkeren sætte den ind, og så får huset et nyt og forhåbentlig bedre udtryk, og vi kan holde os varme om natten. Og ikke om natten, om vinteren. Ja, der er mange overvejelser, virkelig mange overvejelser, når man laver noget på sådan et gammelt hus, synes jeg. Fordi vi har det jo kun til låns. Jeg synes, det er op til os at i hvert fald sikre, at det så vidt muligt bevares det gamle originale, de gamle originale døre for eksempel. Men selvfølgelig skal det også være et moderne hus at bo i. Men noget af det, vi i hvert fald ikke laver om lige med det samme, det er køkkenet, som nok er det oprindelige køkken. Og hvis vi lige har lyst til at kigge mere på det, så kig på min Instagram-profil. Det kan være, at jeg viser det i et andet program. Nå, jeg tror simpelthen, jeg har underholdt jer alt for længe i dag, og jeg kan egentlig godt lide sådan lidt korte YouTube-afsnit, men jeg overvurderer hver gang, hvor meget jeg skal putte ind i det. Så jeg håber, I har nydt at følge med, og ellers at I måske har taget det i nogle etapper. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi at du har kigget med i dag, og jeg vil blive glad, hvis du giver dit like eller en kommentar. Og ellers så vil jeg bare ønske dig en rigtig, rigtig god dag, og have det godt. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her